Hey, jo, alle sammen. Superliga. Superligaen er tilbage, og det samme er mine forudsigelser selvfølgelig. Jeg har som vanligt 3 forudsigelser, og point, ja, der fortsætter vi hvor vi slap. Hvad er mine 3 forudsigelser? Og hvad synes I egentlig om jeres, om de forskellige klubbers, om jeres klubs ageren på, her i vintertransfervinduet og så videre? Hvordan tror I, det går? Og jeg har jo også lavet en video omkring, hvordan jeg vurderer, og hvordan jeg synes, de forskellige Superliga-klubber gjorde det i efteråret, efter mine forventninger og så videre. Så det er en kæmpe, kæmpe anbefaling, at I ser den. Vi har et rigtigt topopgør, nemlig FC Midtjylland mod FC København. FC Midtjylland plejer at have et kompleks mod FC København, når det er Herning. Og så vidt jeg er rimelig sikker på, at det plejer at være et ret målrigt opgør alligevel. Og lige præcis derfor siger jeg, at lige præcis den kamp bliver den mest målrige kamp i hele runden. Min anden forudsigelse, det er, at der bliver scoret direkte fra frispark. Og min tredje og sidste forudsigelse, at der bliver dømt et straffespark. Og det er lige meget, om dommeren selv har dømt det første gang, eller om han egentlig slet ud til VAR efterfølgende. Det her, det er en lidt kortere video, fordi jeg synes ikke lige helt, der er så meget at snakke om. Fordi jeg har ligesom snakket om, hvad jeg synes, de forskellige Superliga-klubber og så videre. Og transfer, det gør jeg mig ikke så meget i, det snakker jeg ikke så meget i, så der vil jeg anbefale Transferduen, eller den fan-podcast, I plejer at lytte til. Det er ligesom det, jeg vil anbefale. Jeg ønsker også jer bare en super, super god runde. Og husk, at jeg også kommer vanligt en time før Sirius med min prediction på, hvad jeg tror resultatet til den enkelte kamp, den bliver. Og til FC Midtjylland og FC København kampen laver jeg watch along. Jeg kommer nemlig til at lave watch along på alle FC Københavns kampe, som jeg ikke selv skal se på stadion. Og det kommer jeg nemlig. Og jeg vil være live på Twitch. Og så vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi jeg har simpelthen endnu en gang. Kan jeg godt love jer. Nu er der mange videoer i gang. Vi ses. Hej.